her er jeg i Kina, og jeg står her på den kinesiske mur, så vil jeg gerne lige vise jer lidt rundt. Og så hvis vi kigger herned, så har vi Kina og Peking den vej nedad. Og den anden side ved jeg ikke, hvad det er, men det skal også gerne være Kina. Og så den hele vej har vi været oppe. Den vej har vi været oppe og gå. Lidt, ikke så meget. Vi fik ikke lov til at være her så lang tid. Men det har været det. Nu skal vi tilbage til hotellet og spise. Hej hej. You send. You send, me send. You send me. Давай, рихло. Ну что, Yes. это видео. Всем привет. Окей. Я нахожусь на китайской стене. Здесь очень красиво. Вот. Куча смешных девочек. Здесь очень красиво. И они почему-то все смеются. Куда иди? Даже не знаю, что сказать. Ну, надо подумать, потом сделаем видео.